Hej YouTube. Hej YouTube. Hvad spiller vi i dag, Louis? Vi spiller Smite. Yeah! Smite. Og derfor vil vi afspille intro. Så spiller jeg ved Smite. Jo. Jeg spiller som Ymir. Nej, jeg vil være Ymir. Jeg kom til at tage Rara, fordi jeg var lidt dum. Jeg kan ikke finde... Eller jeg begyndte at spille Smite i går. Jeg er ikke særlig god til Rara. Jeg har prøvet ham. Jo, vi prøver sgu bare. Ej, nu venter vi til vi kommer ind i spillet, og så sætter vi lyd. Det kunne være, han blev lidt rar mod dig. Hahaha. Nå, klikket vi altså. Sådan. Jeg vil ikke lade mere. Jeg må gerne. Og popcorn. Så den er anledning. Agni. Agni. Hey, der er en, der bruger hate. Jeg vil gerne have hate. Og en, der bruger Odin. Åh, jeg ville have valgt Artemis. Artemis? Mm. Er hun god? Ja. Artemis. Song Wukong. Jeg går lige sådan Wukong. Jeg kan ikke finde ud at spille den ab. Settings. Bare så vi to, vi tager left. Gør vi? Ja, kom så. Så har vi skruet lidt ned for det. Ja, okay, vi kan godt skrue lidt mere op for det. Se, det var vores Tauren, eller vores Minotaur. Ja. Yeah. Okay, kom. Nu skal vi ud og... Ja. Prøv at se, mand. Jeg er bare solgud. Prøv lige se. Jeg kan bare lige gøre snær. Spil af mana. Wow. Undskyld. Prøv at se, jeg kan bare kaste solkugler. Jeg kan bare sluge. Jeg vil kalde det for solkrøn. Åh. Ham der er rar, det er han er dem rar. Ej. Se der må... Louis, det er jo ikke dig, der skal klæde en. Du er en. De kan høre os, Rasse. Hvem kan høre os? Dem. Hvem er de? Dem der, vi sidder og spiller mod. Så bare... Jamen, han ser ond ud. Ah, han har spyd. Kommer helt sikkert også noget Saints Row op snart. For my side. Nå, for mig. Fordi jeg køber snart. Dang! Vi er i skyggerne, mand. Vi er ninjaer. Vi ved, den her vej. Hvem er det, han er? Du går den der vej. Jeg bliver her. Jeg lukker ham fremad. Kom så, minions. Åh, de har også hæ. De har hades herovre. Fuck. Nu er vi døde. Du ved, du har ikke prøvet ham. Jo, jeg har prøvet at være imod hades. Og så har de Odin. Selvfølgelig de to characters, man kan købe af imod. Louis, kom herfra nu. Louis, kom nu. Tag Odin. Louis. Vent lidt. Louis, jeg kan måske godt bruge lidt hjælp. Jamen, vi er lige... Åh, jeg kommer. Jeg tror bare, jeg stikker af. Jeg har nemlig brug for recall. Fordi at, ja, Odin han er en karakter du skal købe. Odin han er rimelig god. Tror du? Ja, han... Og jeg skal lige have købt noget. Jeg går bare def nu. Vi starter bare med noget. Vi skal starte med noget health. Skal vi ikke? Jo, det skal vi. Vi køber Midas boots fra starten af. Sådan. Your middle tower is under attack. Ej, det går fandme dårligt på midt. Hvis de er... An enemy has been slain. Hvis de allerede er ved tower på midten. An enemy has been slain. Det er de faktisk godt lige vores. Er de? Jeg kommer og hjælper. Men vi har selvfølgelig de to characters, som man kan købe. Men nej. Kommer vel alt på, om man er god til at bruge characteren. Åh, oh, Louis. Pas på. Gå def. Your left tower is under attack. Okay.
Louis, du har brug for liv. Kom her, Louis. Nej, det var ikke det. Fuck det. Nå. Næste level, så får jeg sådan magi, så jeg kan heal. An ally has been slain. Ja, vi går nu. Tower is under attack. Jeg har mana. Okay. Hvorfor er din mand ikke bruger mana? Jo. Gør han? Ja, med sin magi, ja. Han skal bruge noget armor. Har han ikke armor? Nej, der er health. Nu har nogle meters boots. Ja, de er gode at have, bare til en start. Vi skal altid starte. Og nu har jeg blessing. Ja, jeg har den der, der gør dem til is. Jeg glemte til at få muren. Den er dejlig at have. Så hvis du sådan spiller generelt. Så er den, så bliver jeg lidt healet. Jeg tror bare, vi holder lidt def hernede, fordi at vi kan muligt klare os godt mod dem her. Du siger, at det er ikke sikkert, de er gode, men altså, du kan også være mega ja, jeg ved det godt, jeg kan godt være god med ham her. Men bare fordi de kan... Det er jo klart. Jeg har spillet det længere tid også. Men det er det samme i LoL, så det her, det er ligesom, at de ja, her, de kan godt skifte for hver uge. Ej! Tak, Louis. Det var en stor hjælp, det der. Nej, jeg skulle lige til at heale mig selv. Okay, jeg har mur. Kom her. Hold muren op foran dem. Det gør jeg også. Ellers så står jeg bare def. Hold dem lidt væk. En af dem er næsten død. Godt, så bare vent til jeg kommer, så storm ud på ham, og så holder jeg to år lidt væk, eller hvad fanden han nu hedder. Det er dejligt at have monster. Nå, ej mand, han har allerede ult eller sådan noget. Nå, han fik mig. Right fuck det. Kom og hjælper. Hvad skal jeg bruge? Jeg får brug for noget defense i physical. Okay, de er begge to recaller, så det er nu, vi skal begynde at angribe lidt. Jamen, vi skal bare gå lidt fremad. Ja, jeg elsker muren. Jeg har allerede fået mit ult. Jeg har mit ult nu. Jeg kan bare ikke finde ud af ham her. Hvordan er det nu, han så ult er? Det er sådan en gigantisk solstråle. Nå, den synes jeg er nederen. Jeg tror, jeg kan derne for det kalde ulti. Synes jeg lyder underligt. Jeg kan da godt få ult. Gør jeg også. Så får jeg sikkert sådan en stående logik, jeg kalder det for ult. Jeg holder altså lige min mor her fremme. Jeg holder mig lidt væk, fordi at Thor han kommer nu, og det er lidt farligt at storme ind i hans tower, når han står der. Jeg kan stå væk fra at skade på det. Os. Jeg bruger mit ult. Fuck, så rammer jeg ikke. Am forkert. Louis. Kom her. Ind i en blessing. Og nu kommer Hades. Hvad fint. Nej, nu bruger han sit ult. Nej, vi døde begge to i går. Nej. Hans ult, ja. Det er så... Du døde ikke. No. Jeg frygter. Jeg har boot. Og ja. Vi ved godt, at vi er dårlige til det her spil. Men ved du hvad, det fandt mig også en af de første gange, vi har prøvet det, så ja. Jeg har kun haft det i en dag. Og så ja. Jeg er syg, jeg har nogle flere keys. Og skal vi ikke sige, den første, der kommer til at få en key? Og det gælder ikke for Louis. Nej, nu har jeg. Vent, jeg har intet liv. Hvorfor recaller du ikke det meget hurtigere? Nu dør vores tower. Nej, det er klart. Fordi jeg ikke recallede før. Der har jeg HP 5, var det? Aura, nej, der har jeg ikke noget. Bare liv, jeg kommer nu. Skynd dig. I'm away. Og derfor vil jeg gerne have Arken, fordi han kan bare komme. Arken, er han hurtig eller hvad? Nej, han er ligesom alle andre, men han har sådan en magi, der gør sådan, at han ruller rigtig hurtigt frem, plus der kommer ild ved hans vej. Ja, jeg kan godt lide Wukong, det er fordi han er sådan... fuck. Nej. For helvede. Vil du ikke spære mig af? Nej, jeg prøvede at ramme ham den anden. Okay, de blinkede nu. De blink. Fuck, det går lort til.
Men ved I hvad, næste runde, der skal jeg nok finde en character, som jeg godt kan finde ud af at bruge. Jeg skal gå! Ja, han gør bare, at man ikke kan gå, okay. Så ved vi det. Ja, jeg kan altså sådan gøre, så de ikke kan se noget, og så kan man nu stikke af. Men jo, jeg skal nok sige, næste runde, der nakker vi dem. Eller, der skal jeg nok tage en. Det her, det kommer nok til at blive en lang episode, fordi sådan et game her, det kan godt tage rimelig lang tid. Du kan se, der er allerede gået. Se, den har allerede en tidsceller, eller hvad det hedder. Ja, yeah, time. Lapser. En lapset. Tror jeg, der står. Ej, jeg ser dårligt her. Ja. Så har de fået vores tower. Det går fandme dårligt. Your middle tower is under attack. Hvorfor er det, jeg altid synes, det går dårligt for min gruppe? Det er fordi, at vi to vi gik den her vej. Vi burde have gået med en af de andre. Eller en af os gik den ene og den anden. Jeg tror bare, det er dig, der skal være mest tanky. Du skal gå mere op i sådan noget attack speed og health. Nej, ikke attack speed. Nope. Jeg skal bruge liv og power, tror jeg. Du skal ikke have ability. Du skal have damage. Hvad? Jeg har overhovedet ikke sagt noget om ability power. Nå, jeg synes bare, du sagde power. Yes. Eller... Jamen, jeg sagde op power. Power, det er... Damage. Det går også ind under damage. Men du skal have masser af damage og noget og lidt health. Jeg skal have noget... ability power. Okay, der er en derovre. Jamen, vi kan godt tage den. Nej, det er rar. Kom, jeg står bare skadet på ham herfra. Double kill. An ally has been slain. Ah, fuck. Louis, kom herhen. Louis. Jeg brugte det ud. Louis, jeg healer. Louis, nej, ud af den der cirkel der. Nå, jeg troede sgu, det var hans. Det var også hans. Eller din. Kom, Louis, vi går tilbage til tower. Louis, tilbage til tower. Godt, Louis. Nå, okay, kom nu. Så. Jeg healer lidt. Kom ind i den her. Fuck. Så vi venter bare lige sådan der væk. Så er det væk. Jeg har intet med. Skynd dig tilbage. Du har mest. Jeg bliver altså nødt. Jeg holder dem lige lidt væk så. Ja, jeg regulerer. Ja, jeg sagde regulerer. Åh, det var ikke godt det der. Bare lige 9, og så skal jeg. Åh, nu kommer ham der Wukong og hjælper os. Gør han. Ja, så. Physical lifestyle, det kunne jeg godt bruge. Nej. Lol, what the fuck? Jeg havde rimelig meget liv tilbage, tror jeg. Jeg kan ikke finde ud af at bruge særlig meget. Så. Jeg er rigtig skidt til det her spil. Næste runde der, tror jeg, at... jeg ved det ikke. Jo, det kan godt blive sådan. Jeg har nogle sjove sko. Er du ude? Nå, okay, du er derude. Louis, vi holder den lidt def. Altså, vi har... til dem, der ikke ved, hvad def er, det betyder, at vi holder os defensiv, altså... Vi går ikke særlig meget i dem. Vi holder os bare lidt bag vores tower og sådan noget. Louis. Det er jeg. Ja, men jeg vil gerne have minionsene. Jeg vil have minionsene. Så du kan få lidt guld, eller hvad? Jo, det. Jeg skal bare... Okay, den er klar, fordi jeg skal... Det er en god chance for at bruge ult. Ulti. Jeg tager bare lige dem herovre, og så er dem. Slastic B. Okay, kom så. Nu er det nu, vi skal skade på. Nu vi har en stor chance for det. Så tager vi deres tower nu. Der kommer nogen. Åh, nu kommer ham der også og hjælper. Sådan. Your team has destroyed a left enemy tower. Det er fandme godt, Louis. Det går godt. I hvert fald lidt. Vi har ham der aben med os. Hej, aben. Puh, han. Hej. Åh, pas på. Har jeg set. Go. Your right tower is under attack. Okay,
Okay, jeg har... Godt, Louis. Nu er det bare lige ham den sidste der. Ham kan vi godt tage, hvis vi bare sammen. Nej. Nu kommer Hades. Jeg tror, vi begynder lige at løbe tilbage. Jeg bliver nødt til at mana recall. Jeg holder mig bare lidt tilbage, så. Right tower has been destroyed. Nu er monkeymanden gået fra os. Har jeg fået nogle kills? Nej, det har jeg ikke. Jeg har bare fået nogle assists. Your right tower is under attack. Jeg tror godt, jeg ved, hvor de er henne. Derinde. Holder mig lidt væk. Hvad så, Louis? Der er altså en kæle i vores. Fuck. Fuck off. Stop playing with such a... Hvem er det der? Jeg ved det ikke. Han er bare... Det er Artemis. Det er Artemis. Prøv at vente, jeg skal lige skrive noget til ham der. For helvede. Bare lad være med planter. Nu kommer de resten. An ally. Jeg bliver nødt til at holde den væk fra dig. An ally has been slain. Jeg tror, vi holder os lidt væk, Louis. Det er rar, og... Det er første gang, jeg spiller mod ham, der er Odin, men jeg bryder mig ikke særlig meget om at spille mod ham. Jeg vidste, han ville gå efter mig. Bare hold ham op! Boom! Det er okay. Skadet ikke noget. Yeah. Så god. Gider jeg engang skrive så om, mand. Så meget kan han fandme heller ikke klippe ud. Kigger bare lidt på Louis. Vi kan lige så godt købe noget. Vi skal have noget... Hvad skal vi have? Vi skal have noget magical power. Okay, de er op til flere hernede. Så tager vi bare lige den der op, bum. Ja, så er den der stav der, mand. De er ret mange her. Er de? Jeg kommer ned og hjælper nu. De andre, jamen, dem kan... Jamen, vores er vores. Jeg troede, det var dem. Det kunne jeg godt se, da jeg kiggede dernede nu. Nu burde jeg skade pænt meget. Jeg skal bare lige have noget health også. Jeg tror bare, vi går efter angreb her. Når vi har skadet så meget. Eller når vi har fået vores tower dernede. Hey der. Fuck, det er dårligt skidt. Tower is under attack. An enemy has been slain. An ally has been slain. Push one. Ej, det går da fint nok. Det synes jeg. Jeg kan bare stå her. Fuck. Jeg så dem. Jeg står ned. Jeg dør nu. Fuck. Jeg så det nemlig ikke. Du er også, når sker, så må du gerne advare mig. Jamen, jeg så det nemlig. Jeg nåede kun lige at nå at få et blink af dem, inden han nåede at gøre alt det der. Bare bliv der den op. Boom. Skål, Louis. Skål, Louis. Du har 3 efter, når du har ikke, næsten ikke nogen chance. Jeg nåede kun lige at holde nogle af dem tilbage. To af dem. Okay. Det går ikke særlig godt for os, men... Ved du bare, hvis jeg er optimistisk på det. Okay, vi skal have noget health. Vi har ikke særlig mange penge på budgettet, mand. Oh, yeah.
Ja, vi har allerede gået over et kvarter, men det er godt. Ja, det er lige meget. Ach, det var jeg ved at tabe min monster. Der er en, der har prøvet at tage tower alene, og det var aben. Dames! Ej. Your team has destroyed a right enemy tower. Hvad har du lavet? Jeg tror altså, jeg løber en anden vej. Jeg tror, jeg går på midten nu. Tower, hvad er det for noget, du har lavet lige der? Det er ikke særlig fint. Aha, slim tower. Puh-ha. Puh-ha. Bitch slapper. Ja, det er ikke fint. Puh-ha. Your team has destroyed a right enemy tower. Godt. The heat bears down upon you. Ja. Hvad er Louis? Går det godt på midt? Det ved jeg ikke lige, om man kan sige. Searing pain. Ja, jeg bliver nødt til at smutte, når. An ally has been slain. Går det godt? Your team has destroyed a right enemy phoenix. Jeg kan køre den der. Right enemy phoenix. Har vi fået Phoenix nu? Ja, åbenbart. Og jeg begynder at tage tower hernede. Åh, der kommer Hades. Fuck. Nej, væk. Væk. Kom så, minions. Tag ham. Hvad er A? Der er K, det står for kill. D, det står for death. Og A, hvad står det for? Det er assist. Oh, fuck, ja. Fuck. Nå, okay, jeg kan lige så godt tage kampen om dem. Igen. Ja, okay, de var også to. Ah, jeg er egentlig ringe til det spil. Jeg tror, jeg går right den her gang. Ymir. Akt Ymir. Åh, sexy mustache. Nå. Kom så. Hjælp ham. Hjælp babyen. Rise a wall for me. Oh. Det hedder den cooldown, der er på når man dør. Louis. Ja, om 2 sekunder bliver jeg ved at dø her. Det kan jeg godt se. Ja, jeg dør. Vi køber en den der. Nej, vi skal sgu da have noget health. Køber vi en. Vi kigger lidt på de forskellige ting. Den der, den er god. Den sparer vi op til. Your team has destroyed a left enemy tower. Har vi? Ja, yeah, apparently. Det går sgu da rimelig godt for os. Selvom jeg har en lortescore. An enemy has been slain. An ally has been slain. Og det. Det er mindre end 0 i en score. Så det er ikke så godt. Jeg kunne døde 4 gange, du døde 7, jeg har 1 kill. Hvor mange assist har du måske så? Nej, nej! 0. Godt så. Jeg er 3. Ja, assist, det er halve killen. Assist, det er halve kills. An ally has been slain. Arh, altså. Så jeg har 1,5 kill. Eller har jeg? Eller er det bare dårlig til matematik? Jeg kan komme ind til Minotaur nu. Der er Phoenix, den er kommet igen. Your team has destroyed a middle enemy tower. Your ally has destroyed a right enemy phoenix. Oh fuck, de er mange nu. Nej, det er jo ikke fair, når de er så mange. Så det er jo ikke sjovt. Nu er du helt stille. Det bliver koncentreret mig.
koncentrere sig. Fordi jeg vil UK gerne vinde den nu. Jeg reklærer. Ej, skal vi ikke købe en, der er bedre end den der? Køber en, der giver rimelig meget HP. Den der, den giver 1000, så den køber vi fandme. Sådan. Så har vi OK gode HP nu. Mens vi kigger på dames, der kæmper mod sådan en vampyrdame. Der er du, Louis. Lige 2 sekunder, Rasse. Hvorfor? Hvad skal du? Det var lige min. An ally has been slain. Nå. Louis, han gik i et stykke tid. Så må jeg underholde jer. Men på hvilken måde? Your middle tower is under attack. Det gik dårligt, det der. I'm back. Oh yeah, yes you are. Godt lige alle de bare gået midt. Vi skal have tur nu, kom så. Godt det der. Nu tager vi også lige Phoenix. Ah, skudt ved dig. Ah, den uge mand. Ej, ej, lille svin, du skal ikke. Ej, det var ikke sjovt, det der. Er I inde ved tyr? Nej. Farvel. Haha. Jeg hjælper dig. Jeg skal lige heal mig selv. Okay, jeg skal lige væk først. Jeg skal lige væk først. Jeg frøser. Danke, jeg recaller. Det kan du ikke. Ja, det kan ikke nu. Oh fuck. Jeg dør af din på grund af dig. Er det ikke brave? Nu er du opfordret for mig. Det er så stort. Synes du? Nej. Your middle tower is under attack. Movement. Your middle tower has been destroyed. Åh, det er gået i stykker. Your middle phoenix is under attack. Hey, lift. Attack, left lane! Nej. Gå med jer. Smut. Var det din ult? Ja. Your team has destroyed a right enemy phoenix. Så du hvor meget? Mm. Kudo gun. Det er sagt. Vi har næsten filmet en halv time. Det er sgu da lige meget. Det kan smides på YouTube. Ja. Yeah. Solar blessing has been upgraded. The computer does not mean standard. Jeg er bag ved Ras. Er du? Vi går op og tager deres Phoenix. We can always try. Prøv. Men hvorfor skal de bande sådan? Hvorfor kan de ikke bare være fredelige? Tag en fredspipe. Eller bare lade hele være med at skrive. Ja. An ally has been slain. Kom så, Louis. Nu tager vi deres Phoenix. Ah, så kommer Hades. Fuck. Kom så, Louis. Nu tager vi ham. Nej, det er noget. Er det mere? Ja. Ej, vi var tæt på. Du har været slet. Var det ikke tæt nok? Okay. Jo, vi var tæt på Phoenix. Vi køber lidt. Hvad er vi? Kigger lidt i shop. Hvad skal vi have? Vi skal have noget aura. Vi skal have noget lifesteal. Køber Soul Eater. Ej, vi skal sgu da have sådan en handske der. Hvad skal vi købe? Vi køber den der, den ser sjov ud. Det er sådan en dødning mod. Men der spytter. Der spytter slim ud. Soul Eater. Dames! Your middle phoenix is under attack. Tak. Og så tager de vores middle phoenix nu.
bare storme op og tage deres. An ally has been slain. An enemy has been slain. Ej. Rolig nu, mand. Det der chat, de kan ikke bare tage en fredspipe. Fredspipe er god. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Kom så. Så jeg er en ørn ligesom dig, mand. Vi er brødre. Vi. Sådan. Rar. Du sidder virkelig og koncentrerer dig. Kom nu. Snak. Yay! You're retarded. Go ahead, fuck. Det er fordi, det vil være så fedt, hvis vi vinder den. Ja, men du kan godt snakke, mens du spiller. Det er lidt svært nogle gange, ikke? Nej. Der er det måske, men for mig er det. Men jeg snakker hele tiden, jo. Fuck, jeg har bare lyst til at skrive, stop writing and fucking focus on the game, man. Burde vi egentlig ikke skrive til, når vi filmer? Behøver de skrive det? Prøver vi den der blink på et monster? An enemy has been slain. Okay, vi skader lidt mere end vi gjorde før. Vi har næsten Phoenix. Har vi? Ja, herovre. Men jeg har Mika. Kom og hjælp mig. Nej, fordi nu Phoenix på mig. Abe! Mand med... Okay, det var ikke Abe. Hvad fanden har hun et vildsvin? Ja, det er en, you know. Eller vidste du ikke det? Jeg har aldrig prøvet at spille det. Nej. Vidste jeg ikke. Det vidste du, Jut. Det vidste jeg ikke. Jeg hedder bare, det tager... Og jeg er svenske. Nej. Stop det. Jeg kan ikke lige tage et minut, at vi kan spawne, når hun er så højt lavet. Nej, det kan jeg heller ikke. Vi kigger på Abe. Okay, han quitter alligevel rimelig sygt. Ja. Yeah. Han køber nogle syge items, som der er Aben der. Han har også 12 kills. What the fuck? Hallo, ved du hvad han quitter? 409. Nej, 488. Han quitter hele tiden jo. Han er mega vild ham her. To slag på en minion, så er de nede. Han er pænt vild ham her. Okay, nu går han imod Phoenix. Lad os se, hvor lang tid det tager for ham at slå den hjem. Okay, han skader OK godt på Phoenix. Jeg løber bare med ham nede midt. Jeg overgår ikke til at se. De er jo mega irriterende at høre på, de der to der nede, der sidder bare skændes. Man hører jo ikke på dem, men jeg gider ikke se på det. Det er en opførsel. Vi går ned og hjælper midt. Vi går ned og hjælper ham der, Aben. Abemand her. Nå, men Abemand, han kommer også herfra. Gør han? Jeg er ligeglad. Jeg står mig frem sammen med den anden Abemand. Det gør jeg også. An ally ja. Has been slain. Kom så, Abemand. Okay, vi tager Tau. Vi tager Phoenix. Your left tower has been destroyed. Your left tower is under attack. Your team has destroyed a middle enemy Phoenix. Så skal vi ind og tage min. Your left Phoenix is under attack. Yes, vi vinder nu. Kom så. An ally has been slain. Yes. Vi vandt, Louis. Vi vandt. Vi er OP. Lige se scoreboardet, og så stopper vi. Ja. Nice. Så, victory. Må se, hvor blære jeg ser ud, mand. Jeg står og danser. Stejligt, okay. Men vi siger tak for den her gang. Ja, jeg håber, I kan lide smite. Og ja, der kommer helt sikkert noget mere smite. Men jo, vi ses herfra. Hej. Altså, jeg siger...
Vi ses, hvis jeg gider se på jer mere. Farvel.